Denne video vil på lidt under 2 minutter vise dig, hvordan du beregner nøgletal til analyse af virksomhedens indtjeningsevne. Det første nøgletal, vi skal beregne, er overskudsgraden, som vi beregner ved at tage resultatet af primær drift og lægge finansielle indtægter til og dividere med omsætningen og gange det hele med 100. Vi trækker beregningen fra 2011 over i 12 og 13. Vi vil nu beregne indtægtstal for virksomhedens omsætning og omkostninger. Baseåret sættes til 100, det er 2011. Indeks for omsætning 2012 beregnes ved at tage omsætningen 2012 dividere med omsætningen 2011 og gange med 100. I 2013 bliver indekstallet omsætning for 2013 divideret med omsætning for 2011 gange med 100. Vi laver samme beregning for virksomhedens vareforbrug, andre eksterne omkostninger, personaleomkostninger og afskrivninger. Indtjeningsevnen, udviklingen i overskudsgraden, kan analyseres ved at sammenholde udviklingen i virksomhedens omsætning med udviklingen i virksomhedens omkostninger.